Betyder det så ikke, at du ikke kan det? Jo, jo. Det betyder ikke, at jeg ikke kan det. Jo, nej. Det betyder altså det. At du ikke kan ringe, at du ikke kan være ubekymret og sådan noget. Jamen, det kan jeg sagtens, men jamen, jeg har lyst til at være intellektuel igen. Jeg ser det. Søren Ulrik Thomsen, digteren, ikke? Og så siger, at ingen kan sove, vågne op, dø eller fælskes for dig, vel? Det er noget, det kan du altså kun selv. Desværre, jeg beklager. Så du griner, så kan det kun være ægte eller falsk. Eller det er i hvert fald aldrig sådan nogen, der siger, altså, man kan ikke tvinge folk til at... Så må det være noget, man lader sig om, ikke? Også er det også, at man taget eller drukket eller andet. Og hvis du er sådan, desværre, lige præcis i det tilfælde, kan man nok ikke klæve så meget om på sig selv, men man kan da håbe, at man er i nogle sammenhæng, hvor man har samme humor, og så det hele ikke bliver en stor, hvad hedder sådan noget, bødemandsansigt, fordi det kan jeg da sagtens se, det er absolut ikke særlig... det mister sin charme meget over det, ikke? Men man er så meget sådan... Det er lige med at finde ud af, hvad man, hvordan man... Hvis man forstår hinanden, så ja, det er ikke... det kan jo ikke blive ved med at rende rundt og sådan... Så ikke har det sådan, det er okay at tage make-up og gøre sig lidt ud af sig selv og lave en facade. Især hvis du skal til en jobsamtale eller til eksamen eller på andre måder at gøre, at det er også okay. Man render ikke bare rundt af sig selv, fordi hvad er det? Det kan jeg da godt se. Det er der for mange af os, der er gået meget tvivl om, ikke også? Men du kan heller ikke være sådan lige pludselig, hvis du helt ærligt ikke har det på samme måde som folk omkring dig. Så vil jeg anbefale dig at bare holde dig lidt for dig selv, fordi så meget, man kan jo ikke klippe hele og hugge der hele tiden. Vi kan ikke blive ved, vel? Så, men det er også okay, at vi ikke kommer samme sko alle sammen. Jeg skulle grine af det. Nej, nej, nej.